Søren og jeg. Også på grund af de forskellige budgetter, vi har fra udvalgene. Det er jo meget sidste øjeblik, vi har fået dem. Og det gør, at prisen bliver forhøjet. Og så er det altså, det er svært at sige nej, fordi at, jamen altså, vi kan jo ikke... Og derudover så skal vi have 6 folk. Men det sidste nye budget, det ender på overskud på 23.000. Og det er ikke godt nok. 23.000. Selvfølgelig er der noget, der hedder uforudsete udgifter på 75.000, som det står til lige nu. Men i mine øjne, så er det farligt allerede nu at begynde at bruge noget af det. Fordi det kan være forudsete udgifter i forhold til transport, mad. Jeg synes, det er vigtigt, at du starter med det. Ja. Okay, så der er en til tolk, og der er en til den, der holder tale og se. Og en på kran. Ja. Og så... har i vores udvalg her med det... Ja, altså, det er det, man får. Fordi det var roligt. Det er vi ikke sandt. Det er bare lige, det var 2 år. Vi må lige... Søren som præsident for organisationen, han er med i forhold til indtale, eller i forhold til... Jamen, vi er formand for det at holde den her tale, indgangstale. Altså det med at skifte tøj og varme op og så videre. Ja, bare lige så du er klar over det. Ja. Har han så med på banen, eller hvad? Den kan vi sende med der. Og ellers så skal vi have pressemøderne. De er under udarbejdelse og vil komme til at ligne... Ja, en kæmpe bold. Ja, der er plads. Nej. Jamen altså, I skal kontakte Danmark i væk. Asger Thorning fra OB om en snak med Helve, og der kommer... Ja, det her... Jamen, vi snakker om, at det er en tilføjelse, jeg har.